Snappe, som jeg står med her, han er en etårig gammel labradorblanding, som vi hentede på Sjælland, grundet ret heftig aggression på mennesker. Vi har arbejdet med ham i halv år, forsøgt at finde en familie, men vi har ikke rigtig fundet nogen, der er et match. Så nu har vi besluttet, at Snappe han bliver her. Snappe han er vores nye lille movie star, fordi han får lidt sin egen serie, og det får han fordi, at han slet ikke er trænet. Han er altså næsten ikke socialiseret, og han er overhovedet ikke lydighedstrænet. Så det er en rigtig, rigtig fed måde for os at vise, hvordan vi starter op med en hund, der ikke er 8 uger gammel, men er et år gammel og overhovedet ikke har sin grundtræning i orden. Det, som jeg gerne vil starte op med i dag, det er selvfølgelig fri ved fod. Det er vores grundsten til al træning. Men jeg er ikke særlig handlingsorienteret. Det vil sige, at jeg vil rigtig gerne arbejde med ham her og vores relation. Som I kan se, så er han lidt stresset. Han stresser rigtig, rigtig nemt. Han har et ekstremt højt energiniveau. Så jeg kunne godt træne hunden i ro med ham, og det gør jeg også. Men når man har så højt energiniveau, så har man også brug for at komme af med noget. Så hvis jeg beder en hund som ham om at sætte sig ned og være helt rolig, så er jeg faktisk en lille smule uretfærdig. Så jeg kombinerer lidt med, at ven, du får lov til at komme ud og lave noget, men samtidig skal du også være rolig, når jeg så beder dig om det. I dag der får jeg lov at lave lidt, så nu kan I prøve at se, hvordan vi arbejder. Hej ven. Er du klar? Få lov at flytte sig, hvis han vil. Der, ja. Åh, mand, er du klar igen? Er du klar igen? Hvor er du? Der var du! Ej. Grunden til, at jeg giver ham lov til at stjæle godbiden her fra mig, det er fordi, at jeg vil rigtig gerne have, at han får masser af selvtillid og føler sig rigtig stærk, når han er sammen med mig. Der, ja. Og jeg er lidt ligeglad med, at han hopper op. Det tager vi senere. En ting ad gangen. Og lige nu, der vil jeg rigtig gerne bygge hans initiativ her på banen. Ja. Den bedste mus. Det, som vi tit kommer til, når vi træner en hund, det er, at vi aflærer dens initiativ. Hvis jeg eksempelvis bliver rigtig irriteret på ham her, når han hopper op af mig og siger, det må du ikke, så allerede der, så begynder han at dæmpe sig selv på banen. Og så hører vi tit mange, de siger, at min hund mangler drift. Men faktisk, så er det som regel ikke driften, den mangler. Det er som regel modet til at ture, fordi man måske fra hunden var helt lille, eller fra man har fået den, er kommet til at dæmpe den her drift, eller det her mod her til at bruge driften. Jeg har selv kommet til det med min Malle, så jeg ved, hvad jeg snakker om, og det var, fordi hun var så voldsom. Så jeg lagde rigtig meget lydighed på hende fra start af, og det gjorde faktisk, hun blev i tvivl om, hvad hun måtte. Så nu er jeg pt. Ved at bygge hende, ligesom jeg bygger ham her. Er det hårdt, ven? Nej, det er hårdt. Umiddelbart så vil jeg kun lige køre en enkelt gang eller to mere nu, og så er det sådan set det. Fordi at, han er som sagt lige så rå, som hvis det var en hund på 8 uger. Jeg skal ikke snakke med kameraet, men nej. Er du klar? Åh, det er pænt.
jeg sætter ikke nogen kommandoer på endnu. Det gør jeg først, når jeg er sikker på, at det er helt perfekt. Så der kan godt gå nogle uger. Wow. Åh, ven. Du gjorde det. Du var så dygtig til det. Du var den bedste. Du var den bedste. Dagens træning. Opstart fri ved fod med snappe.